Goddag alle sammen, og velkommen til vloggen i dag. Vi er lige ude og gå en lille morgentur her. Klokken er faktisk Freja på bogen først klokken 9, mand. Hun kom så også lidt senere i seng i går, men plejer altid at stå op der klokken 7:30, 8. Eller altid, da hun gjort de par dage, hun har været her på efterårsferie. Så hun godt at kunne mærke, at det har været ferie, for normalt står vi op klokken 7. Men ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er træt. Jeg har også sovet længe. Jeg kom lidt sent i seng, men ellers har jeg også sovet længe. Ja. Nå, krammer. Ja, så lige nu er vi bare lige ude og få noget frisk luft. Jeg burde gå sådan en tur her egentlig hver dag. Og selvom jeg ikke har Freja, burde jeg også gå dem, men ja. Det er ikke så svært at komme ud, når hun er med. Også bare fordi hun står og siger, hun gerne vil ud og gå og sådan noget, så går vi ud og går. Det er, altså, det er ikke. Det er mere, når man bare ligger selv alene og ikke skal noget sådan, i sengen. Så det egentlig, burde det egentlig altså, kunne godt trække til at komme op og så komme ud i luften her. En dejlig, friske morgendunds. Jeg har lige været derude og lege en halv time tid, det er alt for koldt nu. Pludselig fra jeg begyndte at spise sandet, så sagde jeg altså stop der, som den ansvarlige far jeg er. Der sagde jeg lige, det skal du ikke, du skal ikke spise sand, skat. Men nu er vi på vej hjem, ind i varmen. Ved du hvad, nu stopper du i går, du skal ikke løbe, du. Jeg tror vi tager, kommer hjem og er i bad nu. Nej. Jo, du har sand i hele hovedet, du har, skat. Ja. Vi skal hjem og i bad. Eller Freja skal i bad. Så har vi været i bad. Nu skal Freja hjem. Jeg skal lige over aflevere hende. Så tager jeg over til Jørgen bagefter. Men ja, hun skal afleveres for den her gang. Hyggeligt. Nu har jeg fået afleveret Freja. Og nu skal vi ind til Jørgen. Juppi! Jørgen Bjørn. Hej. Kom ind. Du er lige blændet. Jeg kunne slet ikke se, hvor jeg skulle kigge hen. Ja. Perfekt. Så er der taste test på brownie drink. Jeg lige slukket der copyright musik. Hvad fanden er det? Du må ikke engang smage jo. Nej, det må jeg faktisk ikke. Hvad fanden er det nu? Det smager bare kakaomælk. Der er sådan en tyk kakaomælk, og så eftersmagen forsvinder bare fuldstændig. Mm. Det var skuffende, men den kostede så kun lige
8 kroner, så er det fint nok. Cancel. Ud igen. Eller jeg kan ikke. Alle de andre, det kostede 2. Lige nu der prøver vi at få den der skærm, jeg har købt til at virke. Først der havde jeg nøje over, om jeg havde smadret den, fordi den der var det her. Mm. Det der lige der. Vi fandt ud af ved at putte den i Xboxen, bruge den skærm, at den godt kunne vise noget der, så det var ikke nogen... Ja, jeg ved ikke rigtig hvad. Lige nu der sidder vi bare og hacker Pentagon. Sidder og skriver i tekstfiler. Jeg prøver simpelthen ikke at få det til at virke. Hvor lang tid brugt på det? Det er et par timer. Er klokken 11 nu? Ja, klokken 11 nu. For mange timer. Jamen, Jørgen han har jo siddet i helt mange timer nu. Og nu kæft! Og så satte jeg mig lige ned og kodet lidt og sådan noget. Ej, okay. Og til siden? Ja. Så kan vi huske den. Så nu kører den fuldstændig skærmen. Og man kan spille alle mulige lækre spil på den. Så mangler jeg bare lige sådan en lille case til den. Og det får jeg 3D-printet. Og så har jeg købt nogle små højtalere og alt muligt pjat. Det bliver den sygeste maskine, det her. Tak for hjælpen. Vi ses, Robocop. Lige meget. Det er lidt. Så har vi været ved Jørgen, og vi fik den der fucking skærm. Så jeg vidste, at jeg ikke havde smadret den. Jeg vidste, at det kunne simpelthen ikke passe, at den var gået i stykker. Så vi sad og søgte på nettet på alt muligt fucking lort. Og til sidst, så fandt vi frem til det og fik det fikset. Så det var fucking rart. Nu vil jeg smutte over til Mathias og dem, og lige spille smart med den, lige vise mig frem. Jeg har lidt kogeren på, at der er ingen mennesker er heroppe. Og så det eneste, jeg kan se, det er, at der rykker en sofa herinde. Og så står der bare bajer og sprut. Der dufter meget alkohol. Jeg tror sgu, de er taget i byen. Det ligner sgu da ikke Mathias at tage i byen. Jeg regnede med, at jeg skulle sove nu. Men som jeg kunne høre på de andre, så blev der holdt et eller andet arrangement her nede i byen. Så prøv lige at gå ned og kigge på det, se hvad fanden det er for noget. Hvad så? Hej. Jeg har jo set den. Jeg har læst noget om det. Ja, ja. Vi fik lige at vide, at der render en klovn rundt her nede i mosen. Så vi går ned og fange den der klovn der. Gør det. Klovnemor. Ja, vi har ikke stødt på klovnen endnu. Jeg tror heller ikke rigtigt, vi kommer. Fuck, det er skarpt det her. Vi slukker lyset og håber på, at han går til angreb. Og fandt ikke nogen klovn. Og mine kammerater her, de er rimelig fulde. Det er meget ambivalent at være sammen med nogen, der er så fulde. Men jeg tror, jeg vil... Ikke noget, jeg siger, var I stive? Så jeg tror også, jeg vil gå ind og drikke mig lidt stiv. Klokken er 1, mand. Shit. Den er ikke så meget, men jeg smutter op til... Jeg er ikke lige den vildeste bymenneske, men jeg smutter op til dem. De andre de bliver i byen. Jeg skal op sådan forholdsvis tidlig i morgen, fordi jeg skal til København. Så ja, jeg tror egentlig bare, jeg slutter vloggen her for i dag. Fordi jeg hopper bare op og lægger mig til at putsove. Så jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen. Forhåbentlig tidligt. Nu håber jeg, kan komme op. Nu lige at få et par jægerbombs og en bit bajer eller to. Så ja, jeg var jo putsove nu. Jeg håber, I er nødt til at se med, som jeg sagde lige før. Og vi ses i morgen. Ikke? Til en ny dag. Vi ses. Hej hej.